Tolle. Har sådan en CD med ham og sådan en DVD, du kan sætte i computeren. Echo Findhorn Ja. Retreat. Ja. Jeg har aldrig fået set den helt. Jeg har kun, altså jeg har set den her, ikke? Men kun... Ja. Sådan. Han gør ligesom dig. De gør begge to ligesom dig. Man skal have mest muligt ud af sin mad, ikke? Jo. Det er optimering. Når man sluger en Cheerios, der er i mælk, så føles det underligt i halsen. Der er ikke mere sat op i der. Der er ikke flere Cheerios, du er det sidste.